Og da man ikke brugte mandetimer, så har det haft en god effekt. Tak. Gå videre til det næste spørgsmål. Hvilket parti, hvis I bliver valgt, vil bekæmpe nepotisme? Julian Henningsen. Julian Henningsen. Her er der 2 muligheder ved dette valg. Vi kan vende tilbage til det gamle nepotisme og kammerateri tid. Eller vi kan vende helt om på det og kigge på de kvaliteter, som vi har rundt omkring. Nepotisme, kammerateri kan naturligvis ikke accepteres. Vi siger et klart og stort rungende nej til nepotisme og kammerateri. Finn Carlsen. Vi er som sagt ikke så mange borgere. Vi hører jo mange gange, når vi ansætter nogen, så bliver vi straks anklaget for nepotisme, fordi vi kender hinanden så godt rundt omkring. Men vi kigger primært og først og fremmest og udelukkende på de kvaliteter, som de vedkommende, der skal ansættes til en eller anden post, har. Og det er også blevet nævnt i en tv-debat, at Inuit Ataqatigiits tid, der havde man afskaffet alt omkring nepotisme og kammerateri. Det er da ikke tilfældet. Men altså, det er meget svært balance at have med at gøre i så lille samfund som vores. Men vi ser det jo mange gange. Hvis vi ansætter en eller anden, der har kvalifikationerne og er dygtige til det arbejde, som vi har brug for vedkommende til, så bliver vi anklaget for nepotisme og kammerateri. Men vi bliver nødt til at tage hensyn til det lille antal mennesker, der bor heroppe. Jeg kan sige, at vi har jo set mange tydelige eksempler på kammerateri. Fra demokraterne siger vi klart nej til, at man overhovedet kommer til at tale om nepotisme og kammerateri. Og det vil vi meget gerne være enige med de andre partier. Naturligvis skal enhver have lov at søge et eller andet job, men det må ikke resultere i, at anklager om nepotisme dukker frem efterfølgende. Nico Olsen. Jeg tror, vi alle sammen her lægger vægt på et åbent sind og åbenhed omkring det arbejde som folkevalgt politikere. Men jeg bliver nødt til at pege på, vi kan jo se, hvor meget byggeri, der er foregået de sidste mange år. Kan vi jo se, hvordan de forskellige firmaer og entreprenører importerer måske deres venner fra udefra for at få et job. Altså, vi må jo se i øjnene, at Grønland af mange betragtes som en eller anden legeplads, hvor man kan tjene store og hurtige penge. Vi har fra Atassut til stadighed bekæmpet nepotisme og kammerateri. Og vi ved, Siumut og primært IA og demokraterne for eksempel, har haft disse problemer med nepotisme-anklager. Fra Atassut
har vi altid bekæmpet det. Altså, vi skal heller ikke havne i en situation, hvor vi pludselig bliver bange for at overhovedet at høre nogen, det vil altså udefra eller her fra landet, fordi vi er bange for at blive anklaget for nepotisme og kammerateri. Men der har jo været tydelige eksempler på, hvor det er ingen tvivl om, at der er kammerateri. Og det er også sådan her, som en lille tilføjelse. Vi har fra Atassut bemærket os, at i de offentlige selskaber, offentligt ejede virksomheder og forskellige institutioner, så ser vi jo også, at dette foregår. Men vores budskab er, vi siger til de unge, I skal uddanne jer, så den dag I har en uddannelse, så kan vi bruge jer i landets udvikling. Og vi kan ikke bare sige til unge mennesker, at vi har ikke brug for dig, for du har ikke nogen erfaring. Hvis de ikke får et arbejde, hvis de ikke får et ansvar, så opnår det heller ikke erfaring. Jeg vil sige meget klart til, at I skal ikke begynde at smide rundt med anklager. Det er ikke os. Vi er nye kandidater her. Vi er trætte af den der mudderkastning, som vi hele tiden bliver udsat for, som vi hele tiden hører, også under denne valgkamp. Vi er stærke nye kræfter. Og også til at slutte en lille kort bemærkning. Hvis vi kigger bare på den tid, hvor Siumut og Atassut har dannet naalakkersuisut. Vi ved, at rigtig dygtige embedsmænd, som ikke har været deres kammerater, deres gode venner, de er blevet fjernet fra deres poster. Og det er selvfølgelig en meget dyr omkostning for samfundet at skifte rundt på lederstaben. Og vi ved også, at der har været tilfælde, hvor man udskifter forskellige personale med ens egne gode venner. Og hvis det ikke er kammerateri og nepotisme, så ved jeg ikke, hvad det er. Men i hvert fald skal vi helt bort fra overhovedet nogen fare for anklage omkring nepotisme. Ja, hallo. Ja, det lyder til på. Og vi har heller ikke brug for, at det der med at mistænkeliggøre hinanden eller mudderkastning. Vi ved jo godt, at de forskellige partier selvfølgelig prøver at tiltrække og gerne vil bruge de mennesker, som de er enige med, men det kan skabe problemer. Men måske kan vi starte med at sige, at vi alle partier her omkring kan samarbejde om at fjerne nepotisme. Men altså, jeg kan jo bare sige, der er så mange familierelationer, store familier. Og jeg ved jo også, at jeg har nogle elever, at nogle har fået gode uddannelser, nogle er blevet jurister, læger, ingeniører. Og det er så min familie. Må jeg ikke hyre dem, når de har kvaliteterne og kvalifikationerne? Partiet RAK kan heller ikke på nogen måde acceptere kammerateri og nepotisme. Så derfor må vi være meget nøje regnende med vores ansættelsesprocedurer. At jeg så siger,
Hvis vi ikke kan se, at de mennesker, som vi har brug for, har den rette uddannelse eller de rette kvalifikationer, så må vi også kunne se på, hvis det er folk herfra, vi vil have til at køre samfundets hjul, så er det nødvendigt. Så bliver vi nødt til at bruge den, for at de kan få opnå noget erfaring. Vi har jo set, hvordan det gik i den forrige valgperiode, og det vil vi ikke være med til at gentage, og det vil vi ikke se på mere. Der er en blandt tilskuerne, som gerne vil stille spørgsmål. Hvad vil du spørge om? Jeg har en handicappet søn. Jeg har henvendt mig flere gange til kommunen, og på grund af, at jeg ikke kan få hjælp, så har jeg været langt nede. Mit barn er registreret som vidtgående handicappet. Vi plejer at tage til Danmark. Jeg har lært, og jeg har også været ved at finde mig et arbejde på grund af, at jeg har et handicappet barn, og kommunen kan ikke støtte mig med hensyn til tøj og boligsikring. Jeg får afslag på alt, inklusiv psykologhjælp. Hvad er dit spørgsmål? Spørgsmålet er, når man har et handicappet barn, hvorfor kan forældrene ikke få et hjælp, hvis mor eller far er udarbejdende? Jeg kan ikke negligere disse forhold. Det er anstrengende. Hvem vil arbejde for at forbedre vilkårene for handicappede? Med hensyn til de dårlige vilkår for børn. Sara Olsvig. Tak for spørgsmålet. Under denne valgkamp er der alt for få, der beskæftiger sig med handicappede. Tusind tak for spørgsmålet, og tak fordi det bliver taget op her. Det er blevet taget op under valgkampen ude på kysten, og vi mener fra Inuit Ataqatigiit, at dette spørgsmål, dette emne bør være meget mere fokus på. Det er vigtigt, at der blandt befolkningen også, at vi betragter hinanden som lige. Vores børn skal lære, at andre børn, som har, uanset om de er handicappede fysisk eller psykisk, så skal man også betragte børnene som lige. Vi har i Inuit Ataqatigiit 5 konkrete mål. Et er, at der skal være mulighed for at arbejde og for at få tage en uddannelse for handicappede, og dem, der arbejder med de handicappede, og forældrene skal kunne uddanne sig eller gå på videre uddannelse, og på den måde få deres livsvilkår i det daglige lettet. Og så skal lovgivningen angående handicappede også strammes og fornyes. Denne forældre stod der og sagde, at der ikke rigtig var nogen, som ikke kan få hjælp. Jeg har nævnt de veje, man kan gå. Vi vil som politikere arbejde for det, for denne forældre. Arbejde for det via Inatsisartut. Og som emne nummer 4 har vi også nævnt, der skal være flere elever, handicappede elever i efterskolerne, og at der også bliver mere fokus på dem, der har psykisk handicap. Og der er også nogen, som har non-visuelle handicap her til lands. Og så skal voksne og børn også have blevet
Der skal arbejdes mere effektivt for, at livsvilkårene kan blive bedre. Mette Rasmussen Larsen, hvad mener du hvad vil du sige til yderligere hjælp til handicappede familier? Vi vil fortsætte med det tiltag, vi er i gang med. Vores politik, det er, at vi fokuserer og arbejder for de handicappede, for at gøre deres dagligdag lettere. Det vi også forestiller os er, at hvordan forældre kan støttes. For i dag er det jo sådan, at når man finder ud af, at der er nogen, der har handicap, så får man blot en pille mod det. Det er noget, der krænker menneskeværdigheden. En handicappet kan jo defineres på mange måder. Der kan være blinde, der kan være stumme, og der er mange, forældre, der er ligesom med handicappede børn, der kører med bind for øjnene. Så de planer, som vi er startet på i Siumut, dem skal vi fortsætte med, for eksempel samarbejde med i Norge. Og ved at dygtiggøre forældre, eller lade forældre komme på kursus, og vil også få støttepersonerne til, eller på kurser. Og det er disse tiltag, vi fortsætter med, når vi kommer i koalition igen. Denne forældre har økonomiske problemer. Måske på grund af, at hun har været nødt til at rejse, at vil man give penge direkte til dem. Jeg synes, at man ikke skal spare på en handicappet person, uanset om vedkommende har et visuelt eller ikke visuelt handicap. Vi bør også have økonomiske udgifter til en person, der ikke kan det samme. Så det er at være på lige vilkår. Tak. Først tak for spørgsmålet. Og vi har hørt det samme spørgsmål, enslydende spørgsmål rundt langs kysten. De penge, der er afsat til handicapformål på mange forskellige måder, er stadig utilstrækkeligt. Vi har hørt om mennesker, der måtte forlade deres arbejde på grund af handicap, tilfælde i deres familier. Det er vores opgave at skabe mulighederne for disse mennesker også, at de også skal indlede en uddannelse. Men det allervigtigste her, det er, at handicaploven bliver revurderet og lavet om, så den svarer til de gældende forhold, som vi har i dag. Vi må simpelthen kunne gøre det muligt for forældrene, hvis det er handicappede børn for eksempel, at kunne arbejde. Det vil sige, at der skal være nogen til at passe de mennesker. Men også, hvis de skal være hjemme, så er det vel også et stykke arbejde, som disse forældre yder, og det koster penge. Vi mener, at vi bliver nødt til at kigge på lovgivning omkring hele handicapområdet. Naturligvis vedtager man ikke lovgivning, som kan genere borgerne og de mennesker, der har disse problemer. Vi må også komme ind på, hvis en borger får en handicap af en eller anden pludselig opstået, eller noget, der kommer undervejs, så bruger man jo også aflønning eller bruger pengene i forhold til, hvor meget vedkommendes ægtefælle, i det her tilfælde, hvis det er ægtepar, hvor meget de tjener. Det bliver reguleret derefter. Det mener vi ikke er hensigtsmæssigt. Tak til spørgeren.
Ja, der er behov for at revurdere lovgivning, som det er blevet sagt til. Vi har hørt det mange gange. Vi ved, at de mennesker på mange måder har været med til at understøtte samfundet økonomisk, men gennem deres skatter. Men det er sådan, ligesom, at man lader dem i stikken, når de får de problemer, som det er at have et familiemedlem, der er handicappet. Naturligvis er, uanset om man er handicap og folk uden handicap, ligeværdige, ligestillede mennesker. Og det er ud fra det synsvinkel, vi skal kigge på. Selvfølgelig, hvis der er økonomiske problemer forbundet med det, at blive nødt til at være hjemme for at passe en handicappet, så må vi også være med til at støtte økonomisk. Det er svært at sige på sådan nogle fod, hvor mange penge det vil dreje sig om, men det vil være en økonomisk udskrivning. Jeg har personligt arbejdet med handicappede i mit jeg ved derfra, at den lovgivning, vi har i dag omkring handicapområdet det hele taget, ikke har været revurderet og været reformeret gennem de sidste 20 år. Derfor er det helt nødvendigt, at vi samarbejder mellem kommunerne og selvstyret samarbejder om at forny lovgivningen. Der er penge involveret, der er økonomi involveret i det. Der er også et helt spørgsmål om videreuddannelse og uddannelse af de mennesker, der arbejder med disse ting på kommunal plan. Og forældre har jo også ret til et liv, og I skal ikke være hjemmehjælpere, sygeplejersker og ikke kunne passe et arbejde og få en indtjening. De 20 år, der er gået siden man vedtog den gældende lovgivning, der er sket meget i samfundet, og der er kommet nye krav, og samfundet ser helt anderledes ud, så derfor er det nødvendigt, at vi revurderer hele lovgivningskomplekset omkring handicappet. Jeg har et spørgsmål vedrørende børnenes situation og folkeskolen. Vi ved, at der er et stigende antal frafaldende fra folkeskolen, og samtidig med, at alt for mange ikke går videre efter folkeskolen. Og en eller anden ikke har det mod og de kræfter til at gå videre med en videreuddannelse. Så derfor kunne jeg godt tænke mig at høre noget om, hvorledes man fra politisk hold arbejder for disse børn og unge. Jeg vil også meget gerne høre, hvem der støtter ideen om. Vi bruger jo alle sammen stort set mobilen i dag. Og spørgsmålet er, hvem... Kun et spørgsmål, tak. Hvem vi arbejder for eksempel, at vi bruger teknologien med en kommunikation mellem skolen og forældrene, så vi hele tiden kan følge med i og bliver informeret om fra skolen, hvis der er problemer af en eller anden form. Du brugte udtrykket de unge, der forlader folkeskolen, men alligevel ikke på en eller anden måde overforkælet, kan man måske sige. Vi har fra demokraterne hele tiden sagt, at det er helt
forældrenes ansvar at være omkring deres børn. Og vi ved jo, jeg ved da, at skolerne og skolevæsenet og i de enkelte kommuner har deres egne skoleentre, det vil sige, de har deres egne kommunikationssystem ved hjælp af teknologien. Vi får jo ret mange millioner fra EU til uddannelsesformål. Og vi ved også, at EU holder øje med, hvorledes disse midler, der ydes fra EU til Grønland, bliver anvendt. Og dem, der har været her, har også fortalt os, hvor nemt det egentlig kan oprettes sådan nogle linjer mellem skole og hjem. Men forældrene i sidste ende, det er forældrene, der har det endelige ansvar over for deres egen børn. Jeg tror, vi alle sammen har oplevet det problem og erkender til problemet, men der er alt for mange unge, som bare går i stå efter udtræden af folkeskolen. Vi er ikke enige i tankerne, der har været frem omkring en genoprettelse af 11. klasse. Så hvis man forlænger skoletiden fra 10. klasse med i en 11. klasse, så mener vi ikke, at det er der problemerne løses. Skolelederen spiller selvfølgelig en stor rolle. Skolelederne, hvis vedkommende skole bliver ledet på den rette måde, så vil undervisningen også fungere bedre. Vi ved, at alle lærerne gør en kæmpe indsats i forhold til deres elever og deres undervisning. Georg Olsen. Naturligvis er det også her på dette område vigtigt, at vi alle sammen samarbejder om at kigge på de problemer, der er, for at løse dem sammen. Med hensyn til at officere den gode skole, såkaldt gode skole, er jo blevet udviklet. Hvorfor kigger vi ikke også andre steder? Island for eksempel, hvor man har en meget tæt kontakt til eleverne og mellem skole og hjem. Hvis der er overvægtige, hvis der er en elev, der er overvægtig og sådan mærkbart, så holder man kontakt med forældrene for at gøre opmærksom på, at der måske her var noget at gribe fat i. Og det undervisning må jo gå ud på, og det skal man gøre noget ud af. At være helt klar over, hvilke evner og hvilke interesser den enkelte elev har. Undervisningen af børn er jo afhængig også af eleven og ikke kun af læreren. Fordi vi har alle sammen forskellige talenter, vi har alle sammen forskellige interesser, vi har alle sammen forskellige evner. Jamen, hvorfor ikke bruge den teknologi, som det bliver nævnt her? Lad os dog endelig bruge teknologien til fordel for kontakten mellem skole og hjem, og i det hele taget i hele undervisningssituationen. Må ikke de andre partier også kan være enige i disse tanker? Fra det sud har vi altid sagt det meget klart. Hvis vi som folkevalgte politikere, så har vi forpligtelse til at kigge på, være overvågne over for den problemstilling. Vi har jo gennem mange år set, hvorledes efter etableringen af Atorfik er kvaliteten, niveauet gået ned. Derfor siger vi, at nu er det på høje tid, at vi revurderer Atorfik og hele tiden og kigger på, hvilke plusser og minuser der er.
Vi siger, i modsætning til andre, at det er nødvendigt, at vi genetablerer efterklassetrinet. Fordi vi ser i dag, at de unge mennesker, der forlader skolen efter 10. klasse, så står de der og ved ikke hverken ud eller ind om hvilken retning, hvilken vej de skal gå videre. Hvis man skal forlade folkeskolen velforberedt og velklædt på til en fremtid uden for skolen, så er det selvfølgelig en skolens indsats, der er afgørende. Tak. Og Siumut. Naturligvis skal et veludviklet land baseres på uddannelsessystemet, gode uddannelser. Så realiseringen af en uddannelsessektor, som virkelig dækker de behov, vi har. Vi har faktisk i Siumut allerede indtil nu arbejdet på den her revurdering af Tuorfitsierik, og det er et arbejde, der foregår, og der finder man forskellige måder, det kan gøres bedre. Det er korrekt, at vi lever i teknologiens tidsalder, og derfor er det vigtigt, at også skoleelever lærer at bruge teknologien. Vi ved, at nogle kommuner har uddelt iPads til deres elever, og de bliver brugt efter hensigten og er en forbedring i forhold til tidligere. Vi må også kigge på de tekniske muligheder, som vi har et søgekabel for at gøre det lettere for os at komme i kontakt med omverdenen, men vi må ikke stoppe der. Vi må udvikle teknologien kontinuerligt. Og vi må også udbygge Bjørksavit i forhold til, hvad vi har i dag. Først fra partierne der. Når der er så mange unge mennesker, som bliver nødt til at gå via Bjørksavit, før det eventuelt går videre med en uddannelse, så må vi kigge på selve folkeskolen. Adolf har nu kørt i 10 år. Hvad er succeser? Dem må vi samle på. Det må være alle sammen fælles om, både skolen, kommunen, selve de centrale myndigheder, sammen med forældrene naturligvis. Og endelig, hvis vi skal have en stadig dygtigere lærerstand, så må vi også kigge på læreruddannelsen og se, om der er behov for at forbedre strukturen i læreruddannelsen. Derfor er uddannelsen på linje, og de forhold, som skoleeleverne må harmoniseres på en måde, så det hele kommer til at svinge i takt, og vi på den måde får skoleelever, der forlader skolen, bedre klædt på og bedre forberedt på verden udenfor. Hvad siger I fra Inuit Ataqatigiit? Tak for spørgsmålet. Vi ved, hvad vores allervigtigste ressourcer er, og det er vores børn og unge, og det er dem, der i fremtiden skal løfte vores land, og dem, der skal føre vores land videre.
den sag, så drejer det sig om, at jeg vil sige, at man er i gang med at revurdere folkeskolen, og vi glæder os til at høre mere fra revurderingen og høre om, hvilke forbedringer der kan gøres der, og være med til at deltage i denne revurdering. Det er noget, vi bør arbejde tværs over partierne. Og det er noget, som vi bør samarbejde kommunerne, for foreningerne, organisationerne og ikke mindst forældrene. Det jeg vil sige, det er, at når folk går i folkeskolen, er det stadigvæk børn, og derfor vi mener ikke, at løsningen er at få genindført efterklasserne. Forældreinddragelse, forældrenes deltagelse skal ekstensiveres, og tanken om forberedelsen af barnet skal også kan gøres bedre ved at med mere forældreinddragelse. Vi kan nå et lille kort spørgsmål til. Jeg håber, I vil komme med uddybende svar med hensyn til anlæg og byggeri. Som vi ved, så går det virkelig dårligt for de små virksomheder, som ønsker udvikling inden for byggeri og anlæg og byggeri. Og partierne, I snakker om, at I vil gøre meget, eller I vil give mulighed for at få de små virksomheder til at udvikle sig. Hvad vil I gøre individuelt, partierne imellem? Det er svært for de hjemmehørende, at totalentrepriser kun udbydes og kun visiteres til udefrakommende firmaer. Vil det ikke være bedre for den herboende befolkning at kunne benytte sig af en mere at man mere fokuserer på forentreprisen, og at denne ekspanderes? Er der nogle partierne, der vil arbejde for det? Med hensyn til licitationer, med hensyn til at de små virksomheder skal deltage med. Hvad vil I gøre ved det, partierne? Det er korrekt, at efter at totalentrepriser at man begyndte at bruge det, så er der mange virksomheder, der har med anlæg at gøre, som er blevet tilsidesat. Og man har også tilsidesat fagentrepriserne, og den lov, der er blevet etableret i 2000, eller ikke, som trådte i kraft i 2001, har også gjort forholdene ringere. I partierne der har vi store planer med hensyn til planer med hensyn til med tømrerne. Det er, at vi vil samarbejde med mellem kommunerne. Undskyld, vi har haft lidt dårlig lyd her, så vi fik ikke helt indslaget med her lige før. Beklager. Jeg mener, vi har arbejdet for, og stadig ønsker at arbejde for, at de mindre virksomheder får en større rolle og får flere opgaver. Ved hjælp af de der store hovedentreprenører, hovedentrepriser, og så er der mange af de penge, som vi bruger på bygge og anlæg, som ryger ud af landet. Fordi disse virksomheder har base uden for Grønland. Fordi de mindre firmaer, det er dem, der har midlerne, som arbejder i Grønland, som bliver i Grønland. Pengestrømmen bliver i Grønland, hvis vi bruger disse mindre lokale virksomheder.
For at komme ud af de problemer, som du har været inde på, så har vi inkluderet en fjerde, udover de entrepriser, som du taler om. Så må vi fra centralhold, hvis vi siger til firmaer, som ønsker at etablere sig her i Grønland, så skal du sørge for, at du bruger lokal arbejdskraft, det vil sige, at de penge, der cirkulerer rundt i forbindelse med bygge og anlæg, så skal disse penge hjælpe Grønland, det vil sige, at de skal blive i Grønland og ikke sive ud af landskassen andre steder hen. Og konkurrenceevnen er også vigtig at nævne i forhold til disse store firmaer, som du nævner den. Efter min mening, så er det nok et af de vigtigste spørgsmål, som du her kommer ind på. Det er noget, vi burde have brugt meget mere tid på under den her valgkamp. Jeg mener absolut grundlæggende, at anvendelse af hovedentrepriser er en hån over for de grønlandske virksomheder og mindre virksomheder. De bliver kvalt af disse store virksomheder. Lad mig lige minde om, at sidste forår, lige efter valget sidste år, så mødte jeg også med repræsentanter for byggebranchen her i byen. Og der var mange, som var med. Hvem er det, der går og styrer og holder rede i trådene? Er det INE? Er det entreprenørerne? Er det kommunen? Der er noget, vi bør vide mere om. Lad mig sige det klart, at vi støtter absolut, at de lokale firmaer får bedre muligheder end det bliver. Og det der med sociale entrepriser, det er jo ikke noget nyt. Det har vi haft i rigtig mange år. Så lad os da nu være med igen at mistænkeliggøre og lave mudderkastning. Vi vil selvfølgelig arbejde for, og vi støtter naturligvis, at lokale baserede firmaer og små virksomheder i forbindelse med byggebranchen får de opgaver, som de er uddannet til og som de er dygtige til. Jeg vil lige sige tillykke til min lille datter. Og vi bruger ikke valgkampen til at sende lykønskninger. Det er ikke et ønskeprogram, det her. Det forsvarer også de lokale. Så derfor ønsker vi at sige, at vi i den kommende tid, at vi samarbejder med de partier, der kommer ind i Inatsisartut, i 2012 blev der vedtaget i Inatsisartut, at grønlandsk baserede virksomheder skulle være meget mere involveret og skulle inviteres ind i de byggeprojekter, som vi har her i Grønland. Et minut med afsluttende bemærkninger. Valgkampen har primært drejet sig om den raske del af befolkningen. Vi vil meget gerne arbejde for, og det skal vi sætte en tyk streg under, handicappede området. Også de handicappede, der bliver nødt til at rejse til Danmark, dem skal vi give muligheder, så de kan bo her i Grønland. Og ligeledes også de mennesker, der bliver sendt fra sundhedsvæsenet til Danmark og efterlader deres familie. Der må vi også sørge for, at deres familier også får mulighed for at være med i de tilfælde, det er nødvendigt. Og det må vi simpelthen yde de økonomiske bidrag, som er nødvendige. Og i dette arbejde ønsker vi partiet at være forrest.
Siumut. Kære vælgere. Siumut er et samarbejdsorgan for grønlændere. Vi taler om mennesker, som opretholder deres eget liv. Et samfund, som kan stå oprejst. Et land, som er selvforsynende med energi gennem indtægter fra fiskeriet, fra råstoffer og andre erhverv, som er naturlige her i Grønland. Så derfor lægger vi stor vægt på en økonomisk udvikling, en større økonomisk udvikling. Vi må byde ind, også de mennesker, der bor i yderdistrikterne, både dem fra Østgrønland og fra det nordligste Grønland. Mange tak til jer alle, der har været til stede i dag. Hvorfor dog ikke forny vores politiske liv? Hvorfor smider man hele tiden i os i hovedet i de 4 år, vi har siddet i spidsen for dette land? Det er jo ikke sådan, at bare man stifter et nyt tempel, så er man skyldfri i det ansvar, som man har haft gennem mange år som leder af diverse koalitioner. Hvis vi skal være sammen, så skal vi alle sammen samarbejde. Fra Inuit Ataqatigiit har vi arbejdet på at forny det politiske liv fra 2009 til 2013. Vi er sammen om det, og vi vil gerne være sammen med jer, og vi vil gerne fortsætte sammen med jer, alle sammen. Kære medgrønlændere, I husker sikkert alle, at jeg kan lide at underholde, og jeg hører tit og ofte, at Bidangwok ikke skal ind i Inatsisartut, for hvis han kommer ind i Inatsisartut, så vil han ikke underholde. Jo, jeg vil kunne sige, at når jeg kommer ind i Inatsisartut, så vil de også blive lettere at blive billigere for jer at indkalde eller at hyre mig. Lad os arbejde i glæde og ikke være tilbagetrukne. Lad os skabe værdier. Det er ikke kun selvstyre, der skal ordnes, men det er også enkelte individer, som vi skal kigge os på selv og se værdien af os selv. Lad os kigge på, hvad vi står til som forældre. Der var en, der sagde, at vi forkæler for meget. Altså, hvis man andre lande kan give kørekort til de unge som 16 år, så kan vi også gøre det. Godt valg. Demokraterne, 1 minut. Kære lyttere, tilstedeværende og til det førstegangsvælger, tænk jer godt om. Eller I skal til at vælge, og tænker jer godt om. Vi ved, at frihed giver ansvar. Det er det, der er vores slogan i Demokraterne. Vi vil gider ikke at bruge tiden på at kigge tilbage. Vi skal komme videre fra vores stadie, fra vores niveau nu. Og alle beboere i det grønlandske samfund har brug for fornyelse, og det at beskylde andre er bare spild af tid. Det, der er vigtigt nu, det er at tage et skridt med dig som deltager i samarbejde med os. Og når vi siger det, så fortæller vi fra Demokraterne, at vi gerne vil samarbejde med dig, fordi det er der er i fokus. Tak. Ataqatigiit 1 minut. Tak for debatten, for en dejlig debat. I Ataqatigiit vælger vi et konkret sigte. Ataqatigiit er klar til at komme i førertrøjen til et trygt samfund. Derfor forlanger jeg her ved deltagerne her om, at vi
holde hinanden i hånden, fordi vores opgaver venter i Inuktitut. Godt valgt, at der er den 28. november. Vi er nødt til at holde hinanden i hånden. 15 sekunder mere. Vi forlanger bare, at vi samarbejder sammen, og at vi holder hinanden i hånden, fordi arbejdsopgaverne venter på os. Tak. Det er så det, vi kan nå i dag. Dem, der kommer til at være en af hovederne til at være i front som formand for Naalakkersuisut, vil være til debat i morgen. Og den danske valgdebat kører lige om lidt med Mikkel Bjørnelund i front. Tak for i dag.